Mit navn er Krog. Jeg vil gerne fortælle lidt om økonomien i forhold til det, der hedder bopælsforældre og samværsforældre. Hvis man er i den situation, at man har været gift, boet sammen og har fået nogle børn sammen, og så er gået fra hinanden. Det gælder sådan nogle helt specifikke regler, når det kommer til noget som det der. Kort baggrund for min egen situation. Det er cirka 5 år siden, at jeg og min eks, vi gik fra hinanden. Og vi blev enige om i den forbindelse efterfølgende at lave det, der hedder en 7-7-ordning. Og for dem, der skulle i tvivl om, hvad det er, så betyder det, at man ud af en 14-dages periode deler børnene 7-7. Den kørte så i 2 år, hvor jeg synes, vi havde et fortrinligt samarbejde og havde en løsning, hvor vi havde en fælles konto, vi satte nogle penge ind på. Og den fælles konto, den blev så brugt til de fornødne ting, som børnene nu skulle have, såsom skole og SFO, tøj, skoletasker og hvad det nu måtte være. Men da der så var gået de her 2 år, så synes min eks, at hun skulle have børnene mere, end jeg skulle. Og det kunne vi jo i sagens natur ikke rigtig blive enige om. Og så fik jeg så en tur i statsforvaltningen, om jeg så må sige. Det endte så med, at jeg i statsforvaltningen kom ud med det, der hed en 9-5-ordning. Og igen, så er det 9 dage over hos min eks med børnene, og så er de 5 dage hos mig. Jeg glemmer aldrig, da jeg første gang tog ind til foreningen Far, som er en forening, der er frivillige folk, som gør et stort arbejde for at hjælpe og vejlede i forhold til både fædre og i og for sig også mødre, men den største part er fædre, i forhold til at hjælpe i forhold til statsforvaltningssager. Og det første, jeg blev mødt med, da jeg kom derind, det var, at hvis min eks havde trukket mig i statsforvaltningen og havde påstået, at jeg ikke ville samarbejde, så ville hun faktisk per automatik få en 9-5-ordning, hvilket det så også endte med. Nu er det så sådan, at jeg med den her video vil redegøre lidt for den økonomiske forskel, der er på henholdsvis bopælsforældre og samværsforældre. I den forbindelse skal jeg nok sige, at når man er i statsforvaltningen, så bliver der snakket meget om barnets tarv, og ikke mindst, at barnet skal komme i første række. Og det tror jeg faktisk, de fleste forældre godt kan forstå, og egentlig i og for sig også er enige i. Og jeg har også fuld forståelse for, at der findes nogle forældre, som har meget, meget svært ved at samarbejde efter et brud. Og det kan være svært at få et samarbejde op at stå, men man er altså nødt til at æde nogle kameler for at få samarbejdet til at fungere, så barnet helst ikke fremstår med nogle problemstillinger i forhold til de forældre, der nu er involveret i det her. Men min teori er, at og det vil jeg prøve at påvise med den her økonomiske overblik, jeg har lavet, det er, at jeg synes egentlig, at statsforvaltningen, i hvert fald på den økonomiske side af sagen, der opfordrer de indirekte til samarbejde, som besværliggøres og problematiseres. Og jeg skal nok prøve at komme tilbage til det, når I ser det her. Jeg har lavet sådan et Excel-ark, som jeg vil fremvise, og som også bliver postet i forbindelse med den her video, så man selv kan gå ind og downloade det, og så kan man rette de tal til i forhold til, hvor mange børn man nu har, de udgifter man nu måtte have. Fordi der er simpelthen en skævvridning i den her økonomiske situation, så det er helt ekstremt, og jeg kan slet ikke forstå, at det her system, det har kørt nu faktisk i flere år. Lige inden jeg sætter det her Excel-ark på, den her udregning, jeg har lavet omkring økonomien, så skal jeg måske lige forklare, at jeg selv har 2 børn på henholdsvis 8 og 10 år. Og der er jo nogle udgifter der, som nogen måske er bekendt med, til henholdsvis SFO og SFO i ydertimerne og sådan nogle ting. Og så er der også nogle satser, som kan være lidt forskellige, også i forhold til den alder, barnet nu har. Men jeg har med det eksempel, jeg viser her, taget udgangspunkt i mig selv. Og det vil sige, at de tal, jeg oplyser, jamen det er jo dem, der gør sig gældende for mig. Jeg vil nu gennemgå det her SF Økonomi 2017-ark, som jeg har lavet. Og det deler jeg selvfølgelig under den her video her, så folk selv kan hente og indsætte deres respektive tal, hvis de har behov for at lave noget tilsvarende selv. Det, der kommer meget bag på mig, det er simpelthen bare, jeg ved godt, jeg har sagt det før, men jeg siger det gerne igen, for jeg synes, det er så rystende. Der er en enorm forskel
i den økonomi, som henholdsvis er hos en bopælsforælder og en samværsforælder. Allerøverst har jeg skrevet udgifter herop, og antallet af børn, og der har jeg 2, og så har jeg en lille mellemregning i forhold til, hvad det er at regne ud, og så altså, hvad det er per månedlig udgift. Og der er noget SFO her, som i alt koster 3.392 kroner for mig, som er bosiddende i Aarhus Kommune. Tallet kan godt divergere i forhold til, hvor du bor i landet. Så er der rabat for søskende, jeg har trukket fra hernede. Det er halv pris for søskende nummer 2. Så er der noget SFO i ydertimerne, som koster 540 kroner. Så går begge mine børn til svømning, som har et eller andet beløb, og det ene barn går til korsang, som har et eller andet beløb. Kort sagt giver det udgifter i alt på børnene til 3.353 kroner. Og det er sådan de faktiske udgifter. Det er så uden alt det, der hedder tøj og sko og så fremdeles. Og mad hører jo slet ikke ind under en udregning som den her. Det er noget, begge forældre skal betale, når børnene er hos dem. Så kører vi lidt længere ned, så er der et punkt her, der hedder indtægter. Og der får man som bopælsforældre, ikke samværsforældre, men bopælsforældre får alt, hvad der hedder tilskud og bidrag. Der får man børnepenge i staten, og det beregner sig i alt til 11.000 på årsbasis, og på måned der giver det 1.864 kroner. Så kan man få et børnebidrag, som man jo så respektivt får af den anden forældre, hvis det er, at man, som jeg har, det der hedder en 9-5-ordning. Og det koster mig i 2017 2.666 kroner for 2 børn. Så kan man, hvis man er enlig forsørger, hvilket min eks er, få et yderligere tilskud på 471 kroner om måneden. Det hedder 1.412 kroner i kvartalet, og det er uanset hvor mange børn du har. Det vil sige, at alt er der indtægter for 5.001 kroner for at være helt præcis, og udgifter for 3.353, og det giver et overskud til min ekskone på 1.647 kroner og 83 øre per måned. Og det skal så bruges til sådan noget som tøj og sko, skoletasker, og hvis man nu måtte have nye cykler, så ligger der også noget i det beløb der. Så er der nogen, der siger, når jeg snakker om det her, men så er det jo fradragsberettiget, og der har det sådan lidt, det er faktisk tit, man hører det der fradragsberettiget, så ligesom om, det lyder næsten ligesom om, man har vundet i lotto, og det er altså overhovedet ikke tilfældet. Det er sådan, at et fradragsberettiget beløb, det har kun en nettoværdi af 29% for at være helt præcis, det vil sige under en tredjedel. Men lad os prøve at regne med en tredjedel, og der har jeg så lavet en udregning på det, for at synliggøre, hvad det netto koster mig at have 2 børn. Det kommer så her. Min indbetaling, den er delt op i noget, der hedder et grundbeløb og et tillæg. Og det er så kun grundbeløbet, de 1180, man kan få fradrag for. De 153 kroner, som er tillægget, dem kan du ikke trække fra. Og det betyder, at du herover får et årligt beløb, der hedder 14.160. Og så tillægget, det er 1836, det er i alt 15.996 kroner. Så hvis man kigger på den fradragsmæssige nettoværdi hernede, så er det sådan, at grundbeløbet, det er så uden tillæg, det var de 14.160. Dem dividerer jeg med 3, fordi det er kun en tredjedel, du reelt får dækket af skattevæsenet. Resten, dem betaler du netto. Og det er så 4.220 kroner, og dem skal du så trække fra de 14.000, så lander du på 9.440 kroner, som du faktisk netto skal betale. Så skal du så lægge det ikke fradragsberettiget beløb til, og det var det der tillæg på de 153, i mit tilfælde gange 2, men det kommer lige ned under her. Det er 1836 kroner, det vil sige, at min nettobetaling årligt, den er 11.276 kroner per barn. Og det kan jeg så gange med 2, fordi jeg har 2 børn, så det er 22.552 kroner, jeg skal betale netto per barn per år. Det er det samme som 1879 kroner per måned. Og så er det jo, jeg har det sådan lidt, nu er det jo ikke fordi mine børn, de skal have Gucci-smykker og gå i Levi's bukser og så fremdeles, og det gør de bestemt heller ikke. Men det er så svimlende stort et beløb, 22.000 kroner, til tøj og skoletasker og cykler og cykelhjelme. Så jeg slet ikke kan forstå det. Og de tal, vi sidder og kigger på her, det er jo kun med min indbetaling. Så er der jo en anden part i form af bopælsforældrene, som på nuværende tidspunkt har betalt 0 kroner. Og hvordan har man lige regnet det ud? Det forstår jeg slet ikke. Og hvis jeg så kører en lille smule længere ned her, så er der i hvert fald i Aarhus Kommune, der er der mulighed for at få en besparelse i sommermåneden. Det er ikke alle kommuner, der har det, så der må man selv lige tjekke i forhold til ens egne tal.
Men i det her tilfælde, der får bopælsforældrene i hvert fald mulighed for at betale en måned mindre, fordi skolen har lukket i sommerferieperioden. Det vil sige, at i alt, der lander vi faktisk på et beløb, der hedder 23.660 kroner, og det er 1.971 kroner om måneden. Og hvis jeg bare sådan kort skal sige, jamen, lad os bare sige, at mine børn skulle have en flyverdragt hver eneste år, hvilket nok ikke er tilfældet. Det kan være, det er hver andet år, sådan lidt afhængig af, hvordan de vokser. Jamen hvad koster de så? 1.500 kroner stykket, så lander vi på 3.000 kroner. Så skal de have sådan noget tøj et par gange i løbet af sommerperioden. Lad os sige, at det koster 2.000 kroner i maj, 2.000 kroner i juni, 2.000 kroner i august. Det er så 6.000 kroner. Så lander vi på noget, der hedder 9.000 kroner. Rundetal, ikke? Skoletasker har de jo fået en gang, men vi kan da godt sætte en skoletaske mere på. Men under alle omstændigheder, lad os så sige, at jeg har glemt et eller andet, så lander vi måske på i rundetal 10.000 kroner i udgifter til tøj til de her børn. Og jeg tror endda, når jeg nævner det her tal, så tror jeg faktisk, det er højt sat. Så er der stadigvæk 13.660 kroner at gøre godt med for bopælsforældrene. Og jeg vil gerne endnu en gang sige, at her er det altså kun samværsforældrene, det vil sige i mit tilfælde mig, der har betalt. Bopælsforældrene har stadigvæk betalt 0 kroner. Hvordan regner man det ud? Det forstår jeg simpelthen ikke. Og i forlængelse af det, så kan jeg jo bare sige, at de der knap 14.000 kroner, der så er tilbage, der er jo til en fin ferie sydpå, lige midt i sommerferieperioden, hvor det hele det er dyrt. Og igen, så er det mig, der har betalt det. Det er i hvert fald mig, der er med til at støtte op omkring den der ferie, de der børn, de skal have over min ekskone. Og i mit tilfælde, der skal jeg ligegyldigt hvad, altså ligegyldigt hvordan, om der så skal nye cykler til et år, eller om der skal noget ekstra til, jamen så skal jeg betale hver eneste måned. Og jeg kan ikke slippe for det. Det er bare sådan, det er. Og hvis det er, at man endelig ikke betaler, jamen så bliver det bare meldt til udbetaling i Danmark, og så får de pengene derfra, dem der bopælsforældre, og de kan så inddrive pengene ved mig, enten i form af en eller anden ordning, eller så kan de simpelthen gå ind og trække pengene igennem told og skat, inden jeg får løn. Og jeg kan overhovedet ikke forstå, at det her, det er så skævt. Jeg synes, det er helt ekstremt. Nu vil jeg så gerne sige, at nu skal man jo bestemt ikke tage fejl af, at jeg betaler jo hellere end gerne for de børn, jeg har fået sat i verden, for at de også skal have det godt, og de skal have det fint, og de skal have noget tøj på kroppen og så fremdeles. Men jeg kan virkelig ikke forstå, hvorfor det kun er samværsforældrene, der skal betale. Men det er sådan, det er. Det er sådan, det er lige nu. Det er sådan, det er i 2017, hvor vi alle sammen er meget oplyste og kan finde rigtig meget information på internettet og så fremdeles. Der findes sådan et system, et offentligt system, som tilgodeser den ene forælder, og i den grad ikke tilgodeser den anden forælder. Og jeg forstår det overhovedet ikke. Og for lige at sætte et ekstra lys på grænsekagen, hvis man kan sige det, så er det her jo ikke indtægtsbestemt. Det er der også nogen, der tror, når jeg sådan snakker med nogen, så siger de, men så er det vel indtægtsbestemt. Nej, det er det der overhovedet ikke. Det har overhovedet ikke noget med indtægt at gøre. Det havde det engang. Jeg tror, det ligger en 7-8 år tilbage. Det betyder, hvis jeg lige skal lave et pudsigt og meget underfundet eksempel på det. Hvis jeg så nu for eksempel siger, at over ved min eks, for det er bare et eksempel, at hun nu tjente 1,5 million, og jeg tjente 350.000, så skal jeg stadigvæk betale det samme beløb, jeg har redegjort for en gang. Det giver slet ikke nogen mening. Altså, det ville være det samme som hvis skat de skrev ud til 250.000 mennesker, at fordi du har dit efternavn, det starter med B, så skal du kun betale 10% i skat fra nu af. Jamen hvad er det for noget? Jeg forstår det simpelthen ikke. Jeg kan overhovedet ikke forstå, at det her system, det er noget, der eksisterer i Danmark. Det er så vildt, det er så forkert, og det er en skævvridning i forhold til både forældre og børn, så det basker. Det er helt vildt. Jeg vil lige runde den her af med at ønske jer alle sammen en god dag, og så bed jeg om at dele det her, altså share det på Facebook, send det rundt, kommentere på det. Det kan simpelthen ikke passe, at det her det eksisterer. Det kan ikke passe, at det bliver ved med at eksistere. At der er ikke nogen, der gør noget ved det. Altså rent politisk, der må der sidde nogen over på borgen, som på en eller anden måde bare kan se, at det her det er jo så skrubforkert, som det overhovedet kan være. Og det er jo et system, der overhovedet ikke handler om børn, eller børns ve og vel, eller noget som helst. Så
slutlig kan jeg jo bare sige, hvad fanden sker der for dig, Danmark? Og så sige WTF, og så kan man jo spekulere lidt over, hvad det betyder. Ha' det godt.